Gennem de sidste 20 år har den store dag haft fokus på en af livets største begivenheder. Brylluppet. Det hele startede med en række lokale bryllupsmesser, og i dag omfatter konceptet både inspirationsmesser i hele Danmark, et omfattende website og tre spændende magasiner med bred og sikker distribution. Her hos den store dag arbejder vi hver dag på at være mødested og skabe forbindelse mellem brudepar og leverandørerne af alt til bryllupper. Vi møder hver år de fleste danske brudepar, enten som besøgende på vores messer eller som læsere af vores magasiner eller online. Nye brudepar og nye ønsker og idéer kommer hele tiden til. Vi følger udviklingen og skaber forbindelserne. Hvert forår tager den store dag hul på et nyt redaktionelt kapitel, når der planlægges temaer, historie og redaktionelle vinkler. Det hele samles i tre spændende magasiner. Her møder læseren både de kendte og den almindelige dansker. Magasinerne, Bruden og Gommen sælges i kiosker og omdeles samtidig til alle besøgende på årets bryllupsmesser. På årets messer møder vi over 50% af de kommende brudepar, og sammen med vores mange udstillere giver vi omfattende idéer, inspiration og tips til det kommende bryllup. Ønsker jeres forretning at få kontakt med årets kommende brudepar, så tag os med på råd og hør, hvordan vi kan hjælpe jer med at få budskabet omkring jeres produkter ud til den rette målgruppe. Fra en stand på årets messer til annoncering i magasinerne og til online kontakt via Facebook og website den store dag. Vi glæder os til at tale med dig.